vi skal bevise formlen for a i potensfunktionen. Det her, det er regneforskriften i potensfunktionen. Og så sætter vi y1 og x1 ind i regneforskriften, og så sætter vi y2 og x2 ind i regneforskriften. Vi dividerer de to linjer op mod hinanden, og fordi begge står på begge sider af dividertegnet, så kan vi udligne dem, så vi faktisk lige kan gå. Og så bruger vi en potensregneregel, som gør, at vi kan sætte parentes rundt om det der, og bare sætte a op, fordi de begge to bliver divideret, eller bliver opløftet i a. Og så bruger vi log på begge sider. Og så har log sådan en smart funktion, at når a står opløftet her, så kan man sætte den ned foran, så det bliver ganget. Og så dividerer vi med x2, eller log til x2, dividerer med x1 på begge sider. Og så, fordi der står det samme her, så kan vi fjerne dem. Og så er der en regneregel, der hedder, at når det står sådan her, så kan man få lov til at sige, eller sådan der, jeg ved ikke, hvordan. Så kan man få lov til at sætte den ned, så det står minus, eller log minus y2 minus, log til y2. Log til y2 minus log til y1, divideret med log til x2 minus log til x1. Og så har vi formlen for a.